Glasurit, det succesfulde lakmærke, har hjemme i Tyskland. På vores hovedkontor i Münster har vi med Refinish Træningscentret skabt verdens mest moderne træningscenter for reparationsbranchen. Her lærer værkstedsledere, lakerere og elever alt det, de behøver for at udføre et perfekt job. Fra reparationsprocessen over farvetilpasning til ledelsesseminar. Refinish Træningscentret i Münster er et vigtigt knudepunkt i et netværk af over 50 Glasurit træningscentre verden rundt. Et globalt kompetencenetværk, som værkstederne i hele verden kan drage fordel af. Glasurit har en tradition af lak i topkvalitet fra Tyskland. Mere end 120 års viden og erfaring er tilsat vores innovative produkter. Med største omhu udvikler vi komplette reparationsløsninger for at imødegå de højeste krav. Først efter omhyggelige test, og hvis alle resultater er overbevisende, starter produktionen. På denne måde har vi skabt innovative og globale succesfulde produktsystemer. Kvaliteten af vores produkter er overbevisende globalt. For bilejere såvel som værksteder og bilproducenter. Næsten alle førende bilproducenter i verden anbefaler Glasurit-mærket til reparation af dit køretøj. Og værksteder i hele verden er overbevist af Glasurit. Ikke kun på grund af den høje reparationskvalitet af vores lakprodukter, men også fordi de profiterer fra den enkle, pålidelige og effektive anvendelse. Vores farveinformationssystem fører værksteder til den perfekte reparationsfarvetone, hurtigt og sikkert. Med den mest moderne teknologi og praktiske værktøjer. Derefter fører et klik med musen dig til verdens største farvetone-database. Vi har en systematisk tilgang til farvetilpasning. Herunder inkluderes vores software til farve- og værkstedsstyring. Dette kan værksteder drage stor fordel af. Glasurit er en reel partner for værksteder med et omfattende service- og rådgivningsprogram. Vores grundige analyser viser, hvor der er uudnyttet potentiale på alle områder på dit værksted. Vi rådgiver dig på alle områder af forretningsledelse i dybdegående konsultationer. Eksempelvis motivation af dine medarbejdere, nøgletalsanalyse og procesoptimering. Vores ledelsesseminar er praktisk og let forståeligt.
særligt egnet til reparationsvirksomheder. Erfarne Glasurit-konsulenter udfører seminarerne. De kender din dagligdag på værkstedet og gør værkstedslederne klar til fremtiden. For langsigtet succes, for mere profit med Glasurit.